Hej og velkommen til den video. Vi skal prøve der bump. Så reglen er strappekonkurrence. Den der kommer på sidste som tredje. Det er dem, der prøver uden mælk. Anden med mælk. Og første, de skal bare ikke smage den. Så de skal skyde på mig og derfra. Nu er vi tilbage, så nu skyder vores første contestant Simon. Køligt spark. Det er Julian, der skal sparke nu. August står i baggrunden. Han er helt klar at røre ved en græslermaskine. Og så skyder han. Og han scorer. Og så er det August! Woohoo! Ja, nu har vi den sidste, og det er så August. Så ja, nu ser vi, hvis han kan score os. Desværre. På tredjepladsen. Rip. Og så har vi anden forsøg for Simon. Det var også det er Julians andet forsøg, og han misser, fordi han er lort af helvede til. Og han misser! Simon skal ikke spise noget. Woo, man! Yeah! Og nu vil jeg gerne med, at du er klar. Nu har Valdemar lige hældt noget mælk op til andenpladsen. Yeah. Og jeg er førstepladsen, så jeg skal ikke spise noget. Og så August, han kommer desværre på tredjepladsen. Han får vand. Jeg ved ikke, hvilken fucking der er varmt eller koldt. Jeg spurgte mig selv. Det er Augustus. Julian får mælk. Så... Og nu er vi i gang med at sætte der bam! Sovs op. Andenpladsen han får ikke så meget, men jeg var målmand, og jeg ikke... Vi snyder lidt August, så han får det store dejlige ske. Og Julian han får den lille ske. August får den store ske med masser af bomsovs. Så der er der ikke så meget. Giv meget for helvede. Giv meget. Ja, mere. Jo, fucking. Vi gør det, så gør det. Nå. Er vi klar? Drenge, er vi klar? Jeg tæller ned. Der er sgu allerede stemmet. Er vi klar? 3. Nej. 2. Nej, August, du skal. Prøv at se, Julius. Jamen, bro, jeg er andenplads. Jeg er der på vand. Nå, hvad da? August, så er jeg sød ved dig. Du får lidt mælk i dit vand. Han får vand. Han får den. Så spiser du det imens. Du må spise det, mens vi dør. Kan? Nå, det er den vej. Fuck. Ja, August han får lidt mælk i hans vand. Her, August. Er du klar? Nej, August, du skal. Her. Det er til mælk. Ja, men... Så drikker jeg det ikke. Jo, kom nu. Bare lige smag det. Bare lige smag det. Bare lige smag det. Kom nu bare. Ej, det gør jeg ikke. Smag det bare for. Hvad er det, man sidder derovre og spiser fucking rigtig frutti, mens han bare står fucking mål med, jeg er fucking førsteplads. Jeg gør det ikke. Prøv lige bare at drikke det. Prøv lige! Prøv lad mig så smage. Det smager normalt. Det smager vand. Giv mig noget vand. Jeg drikker det ikke. Hallo August, det smager vand! Julian han er så en fucking idiot, at han står og så hælder alt det der fucking, jeg lige hældt op til ham, op. Hvad? Og så har jeg lige hældt det ud over Valdemars blomster. Så man skal give til hans kæreste, Ja. som hedder Olivia. Jeg har ikke nogen kæreste. Nej, han har ikke en kæreste. Det er Olivia. Nej, han har ikke nogen kæreste. Valdemar han sidder bare derovre og fucking fodrer rigtig frutti. Altså, giv mig noget fucking dit lort rigtig frutti. Altså, han gemmer. Så slikker den af. Er der nogen af jer, der bare slikker den af, eller er det bare mig? Det er sgu da det samme vand. Lugter af det intet. Det lugter af det bromsauce. Prøv at lugte til det. Nu slikker den her ring. Fordi Valdemar sidder og fucking froder, det er fucking snød. Jeg brækker mig. Der kom sgu da ikke noget på blomster. Jeg tømmer det der. Kom nu bare. Den er næsten lige slikket ren. Det værste er, at jeg har slikket lidt på det. Okay, vi begynder. 3, 2, 1. August, fucking kom. Bræk mig nu. Nej, kom nu bare. Altså, du dør
jo ikke, altså. Du dør ikke. Du dør ikke. Eller August. Du dør ikke. Kom nu, altså. Det tager allerede 5 minutter. Kom nu, det skal ikke være så langt. 3, 2, 1, kom. August, du skal. Han fik din næsen. Kom nu, August. Benene på mig. Du skal ikke stå og lave Fortnite-dans nu, eller hvad? Jeg vil se. August, kom nu bare. Så voldsomt er det ikke. Han er med. Kom nu. Kom nu. Jeg synes, det er meget god content. Content creator. Kom nu bare. Dejligt. August, kom nu. Langt ind med det. Kom nu ind med det. Kom nu. Synes han spytter mælken på dig. Jeg tager halvdelen. Du tog ikke engang fucking halvdelen. Jeg gjorde. Jeg må se. Du tog ikke engang noget. Nej, du tager det. Finger. Du skal til mere end det der. Skal du ikke tage det med det? Det er fandme klamt. Ja, no shit, dumbass. Okay, Så voldsomt er det heller ikke. Jeg gør det ikke. Så voldsomt er det ikke. Jeg gør det ikke. Jo, du skal. Kom nu. Nej, jeg gør det ikke. Det der skal du med mit. Du har begge to på dine fingre. Jamen, du må gerne. Jeg gør det ikke. Gør det nu bare, altså. Nej. Ja, så slukker videoen nu. Okay. Nej, jeg skal nok gøre det for ham. Ja, så Valdemar han gør det. Fucking pussy. Fucking giv mig det der vand nu. Jeg skal have noget vand. Ja. Ja, du kan lide vand. Ja, du kan få lidt mælkevand. Jeg skal bare lige. 2 sekunder. Ikke gør det. Jeg drikker det. Jeg har ikke drikket det. Kom nu, dumbass. Du fik vold meget på læben, Bolly. Du fik masser af læbenblæer. Du fik sødt på læben. Hold nu kæft, det gør vi. Du er sådan en lille bangebuks. Du er sådan en bangebuks. Så voldsomt er det heller ikke. Jeg er fucking helt snottet i røg op i næs. Røg det op i din lille næse. Må jeg finde din næse?